Så siger jeg godmorgen fra mit nye hjem i Ørslev Ringsted. Du kan sikkert høre nogle fugle, som synger. Det er gået op for mig, at en af de mest spændende spørgsmål, man kan stille et menneske, især et menneske, som har haft nogle spirituelle oplevelser, det er, hvad var din første spirituelle erfaring? Jeg vil gerne fortælle, hvad min første spirituelle oplevelse det var. Min første spirituelle oplevelse det var, at en af mine venner, Kim, sagde til mig, Lars, kunne du godt tænke dig at rejse på tidslinjen? Og jeg sagde ja, hvordan foregår det? Så sagde han til mig, du skal lægge dig på sofaen, en sofa, og så skal du bare lukke øjnene. Og jeg lukkede så øjnene. Jeg skal lige sige, der var ikke tale om at komme i trance eller noget som helst. Jeg skulle tænke på noget, der var sket dagen før. Og det, som der var sket dagen før, det var sådan en banal ting. Det var noget ude fra en arbejdsplads. Hvor der en, der bankede på og sagde til mig, Lars, er du ikke snart færdig på toilettet? Ja. Men det minder mig som noget, der var sket tidligere. Fordi det her, det var det, man kan kalde for en associationsteknik. Og det, der er sket tidligere, det minder os om noget, der er sket tidligere, som minder os om noget, der er sket tidligere. Og efterhånden, som Kim han guidede mig igennem, så glider jeg længere tilbage i tiden. Jeg skal lige sige, at dengang var jeg omkring 20 år. Men jeg kom tilbage til tidspunkter fra min barndom, som jeg fuldstændig havde glemt. Jeg husker ellers rigtig godt, men der er altid nogle ting, man ikke lige har fat i. Efterhånden så susede jeg længere ned af tidslinjen. Og det der så skete, det var, at jeg fik set min egen fødsel. Jeg fik set mig selv med farver og så videre, før jeg gik ind i det foster, i den krop, som jeg nu befinder mig i. Og så Kim han blev lidt nysgerrig. Han sagde til mig, hvad Lars, kan du gå længere tilbage? Så siger jeg, ja, jeg kan godt gå længere tilbage. Så siger han, ja, jamen så prøv at gå længere tilbage. Så gik jeg længere tilbage, så sagde jeg til ham, jamen jeg er inde i livmoderen, og i livmoderen der er der vådt, men der er også trygt. Og så sagde Kim til mig, han sagde de magiske ord, det var, kan du gå længere tilbage? Og pludselig blev der helt mørkt. Jeg kunne ikke se noget. Så efter et lille stykke tid, så ser jeg mig selv holde et gevær, og vi er soldater. Vi går frem mod en skov. Vi går fra lysningen mod en skov. Og det der sker, det er, at jeg skal lige sige, jeg oplever det hele sådan, at jeg kan se, jeg kan høre, jeg kan mærke, jeg kan forstå, jeg kan lugte krudtslam, jeg kan høre bomber, og det er meget voldsomt det hele. Men det der så sker, det er, at efter jeg har gået 3 skridt, så mærker jeg noget under mit venstre fod, og jeg når at kigge ned, og så kommer der en stor eksplosion. Og jeg oplever mig selv vælte bagover, og jeg ser rester af mit ben vælte rundt med blod. Det er meget ubehageligt. Heldigvis så kunne jeg så ikke mærke den smerte, som det må have været. Det kunne jeg så ikke, men jeg havner nede i granathul.
med det meste af mit venstre ben oppe på mit bryst. Utrolig ubehagelig. Og nede i granathullet, der banker min nakke mod et stykke metal. Og jeg rækker min hånd frem, fordi der står en mand, som jeg har fundet ud af, faktisk er den mand, der er Kim i dag. Og jeg rækker hånden frem mod ham, og han siger til mig, "Come on, Brian, you can make it." Og mens jeg så rækker hånden frem mod ham, så dør jeg. Jeg dør simpelthen. Og alt bliver sort. Så det var min første reel, som det hedder, som jeg har lavet her på min Facebook-side. Og du kan jo dele dine oplevelser, hvis du har lyst. Du kan også vælge at lade være. Men jeg kan fortælle dig, uanset om du har haft spirituelle oplevelser, eller du ikke har haft den endnu, men er åben, eller hvordan det nu er, så den første spirituelle oplevelse, den er noget helt særligt, fordi det er en af de, vi kan kalde det døre, som gør, at du åbner for dig for det spirituelle. Og faktisk så var det sådan for mig, at jeg kan huske, hvorfor skulle jeg opleve noget så vanskeligt? Og det skulle jeg, tror jeg, fordi at jeg fik mange konflikter efterfølgende. Jeg fik konflikter med min storebror, som desværre havde en sindslidelse. Det er sådan en mærkelig makkerpar. Jeg var hans lillebror, og jeg er meget bevidst i det, har altid været det. Men min bror, han havde en sindslidelse, og misforstod mig ofte, og det gav nogle konflikter desværre. Heldigvis så til sidst så gik det så godt for os. Han døde for et par år siden, og vi fik snakket ud om nogle ting, og jeg fandt ud af, at han faktisk også var spirituel. Og det gjorde mig meget, meget glad. Og desværre så er han så død nu, men jeg lagde mærke til, at gennem mit liv, så tidligere så har det været sådan, at før jeg virkelig skal udvikle mig, så bliver jeg uvenner med nogen. Det er ellers ikke noget at gøre normalt. Min far har fortalt mig, at jeg skal passe på med temperament og med vrede. Og jeg tror godt, jeg ved hvorfor. Fordi at når han endelig bliver vred, så bliver han utrolig vred. Og sådan er det også med mig. Men så vidt jeg har forstået, så disse konflikter, jeg så har haft med mellemrum, hvor jeg virkelig har gået amok på nogen, de har ligesom forløst mig. De har ligesom været min udviklingshistorie. Det har været min udviklingsvej. Og når jeg så falder til ro, så er der ligesom, når der sådan rigtig er kommet ro på, og man er blevet sig selv, så har min bevidsthed udvidet sig. Det er sådan, det har været. Men okay, det her, det var mit første forsøg på en reel, som det hedder, her i vores moderne sider. Fra min Facebook-side. Kan du have det rigtig godt. Ha' et godt liv. Hej hej.